Hvad så alle sammen, og glædelig 3. advent, og selvfølgelig også glædelig 5. december. I dag, Mia, der skal vi ud i en lille sjov leg, jeg fandt på i mit hoved. Det kommer til at være Risa Alamante Lindtest Challenge. Desværre er der sket en dårlig nyhed. Ja, vores kagehus gik i 2. Ja, det kunne ikke tåle den barske kulde udenfor, så det gik i 2. Men vi nåede jo at få en video af det, så I kan jo selvfølgelig gå tilbage og kigge på videoen og gense den fede video, vi har lavet. Men i dag handler det om, at vi skal lave en blindtest. Så vi skal bare i gang. Men vil du ikke lige fortælle, hvad det er for nogle risalamander, vi har med i dag? Jo, vi har fra McDonald's, fra Arla, en risifruti, noget hjemmelavet og en frandelli. Så det vil sige, at den her den kommer fra en kantine, ikke? Ja. Wow. Den der, den er jeg meget, meget, meget skeptisk over, om jeg klarer den. Men vi skal bare ud i det. Na, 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 na. Er du klar? Ja. Sådan lidt imellem lige nu. Jeg kunne godt tro, at det her det var en Arla eller den der børnehave-agtige. Jeg tvivler på, at det er den der Arla der, for der skal du virkelig dykke dybt. Det der, det er den ene. Er det det, du tror? Ja. Det er det. Hvad var det? Børne. Var det den der børne? Ja. Jeg skulle have holdt mig til det, mand! NEJ! Jeg har altså tabt nu. Nå, næste, så kom der. Klar? Ja. Du har i hvert fald ikke taget børnen igen, for det ville være fejt. hvad fanden kan det her være? Ej, jeg er virkelig i tvivl lige nu. Enten så er det Delien. Ellers så er det, hvad hedder det, Arlaen. Ved du hvad, jeg holder til mit, det er Arla, det der. Det er forkert. Var det Delien? Ja. NEJ! Hvorfor er det hver gang, jeg altid tager det rigtigt? Nå, men nu kan jeg bruge udlykningsmetoden. Der er 3 tilbage nu. Er du klar? Ja. Okay. Det tror jeg godt, jeg kan svare på det her. Ja. Den er en lille smule tykkere end de andre, så jeg tror, at det der, det er den hjemmelave. Yeah, man! Et point til Maze. Er klar? Jeg kan ikke sidde med tungen på evigt her. Det er jo obvious det her. Fy for helvede, hvor det smager ulækkert. Ja, McDonald's, fordi der er nødder i, og der er ikke nødder i nogen af de andre. Okay. Jeg kan overhovedet ikke smage mere. Jeg prøver lige at se, om jeg ikke kan. Hvor er der meget forskel på dem? Må jeg tage det af nu? Ja. Det var McDonald's, hjemmelavet, Arla. Nu er det så Mias tur. Åh, munden. Åh, det er svært. Ja, det er det nemlig. For der er jo 5 lige nu, ja. Som det kan være. Jeg gætter på den der risifruti. Gør du det? Mm. Det er fuldstændig forkert. Altså, det var Delien. No. Så nu tager vi... hvordan fanden gør vi lige den her? Ved du hvad, vi tager den her. Jeg vil ikke få det i ansigtet. Er vel svært? Ja, det er virkelig svært. Monstersvær. Jeg har virkelig lyst til at sige den der risifruti igen. Ja. Hvad kunne der være andre? Ja, Arlaen. Der er også andre. Ja. Men den der, det er ikke den hjemmelavede. Det tror jeg ikke på. Og det er i hvert fald ikke McDonald's. Nej, den der er sådan lidt anderledes. Hvad gætter du? Risifruti. Det er fuldstændig forkert. Det var ja. Arla. Ej, har det godt. Og vi tager den her. Hvad gætter du? Den hjemmelavede. Det er fuldstændig rigtigt. Så skal du til den næste. Det er lidt dumt det her, fordi det giver lidt sig selv nu, men jeg vil lige prøve at se, om jeg ikke kan grave. Okay, åben munden. Nu er de her tørret dig, ikke? Hvad gætter du på, det var? Jeg er fæl, ikke? Jeg er virkelig klar. Mandlerne smager også mega dårligt. Med fuldstændig rent. Så er der også kun en tilbage, men den skal du selvfølgelig også smage. Er der jo kun Arla tilbage? Nej, det kan ikke være Arla, for den gætter du før. Og så er risifruti'en der tilbage. Det er fuldstændig rigtigt. Så nu skal vi så ud i noget helt andet. Du må gerne tage, så kan du se, hvor mange du gætter rigtigt. Det er nu, vi to skal lave en risalamande til os hver. Men jeg må ikke se din, og du må ikke se min. Jeg skal også være ved enden af videoen, så det findes jo. Det du gør, det er, at du tager på nu først.
Og så laver jeg din. Jeg viser den til kameraet, hvad for en jeg tager. Yes, du har fået det på. Ja. Vi starter med den her. Den her. Den her. Hvis det er. Nej, nej. Den her. Det vil så sige nu, at der er 4 forskellige varianter i. Jeg har ikke taget den femte med. Hvad er den første? Det er den fra McDonald's. Ja. Og der er den hjemmelavet. Ja. Så er der den der. Ja. Deli i. Ja. Og så er den sidste. Hvad er det? Giv gæt. Gæt. Jeg siger den der. Yes! Det er rigtigt! Yes! Det vil sige, at du har gættet kun 3 rigtige. Det vil sige, at måske har jeg en chance for at vinde nu. Yes! Jeg har måske vundet. Jeg kan godt lide, hvor overexcited jeg er over det. Men jeg godt ved, at jeg måske har tabt den her. Ja, du bliver godt meget glad. Nej, hvor mange er der i? Det samme antal som mig. 4? Mm-hmm. Okay, fint nok. Jeg må godt tage det af, ja. Over det hele. Obvious, så er du selvfølgelig hjemme lavet i. Ja. Så er der McDonald's. Ja, og så er der de svære. Ja, så er der de svære, men alligevel, så vil jeg hurtigt kunne se, om det er delien, fordi så har du ved med været god til at komme igennem. Så der er ikke nogen deli i hvert fald. Så jeg tror, det er Arle og Risafruti, der er de sidste. Mm. Er det rigtigt? Og en forkert. Nej, en forkert! Vi skal spille videre nu. Mm. Vi skal begge to have bind for øjnene nu. Begge to? Hvordan? Det ved jeg sgu ikke. Det du skal, det er, at du skal, hvad hedder det, tage min hånd, og så skal vi finde en sammen. Okay? Okay. Så du tager min hånd. Der er ikke noget der, hvad for. Der er noget der. Og så skal du give mig den. Er der overhovedet noget? Jeg gætter på Arla. Hvordan du det? Det var rigtigt. Din tur. Så nu skal jeg give dig en. Din tur. Hvad er det? Jeg ved det ikke. Risifruti. Nej, det er rigtigt! Jeg gider ikke mere. Jeg har ikke flere lege. Fint, vi leger sten, saks, papir. Hvad var det? Sten, saks, papir. 1-0 til hende. Fuck. Okay. Sten, saks, papir. 1-1. Sten, saks, papir. Så jeg vandt på en sten, saks, papir, fordi vi er åbenbart lige gode til den her lille leg her. Fjerde video kommer til at omhandle om at sprede glæde, og vi glæder os til at sprede glæde sammen. Så er der ikke meget at sige herfra, end jeg håber, I kunne lide den her lille blindtest for jul-agtig. Vi prøvede alle risalamander, jeg kunne finde, og jeg synes faktisk, det var rigtig sjovt at prøve at se, hvor meget forskel der faktisk er. Og der er virkelig meget forskel. Jeg havde ikke regnet med, at den der forskel var så stor, men det er der virkelig. Folk, de laver dem på forskellige måder, og det er vildt at se. I skal selvfølgelig huske at gå ind og kigge på Mias' Instagram. Den vil være lige her. Min er jo herovre selvfølgelig også, jo. Den skal I selvfølgelig også tjekke ud. Vi er så tæt på 1600, guys. Vi mangler en lille snas til at ramme 1600. I gør mig sindssygt glad. Jeg vil bare sige til jer, jeg håber, du har en mega fed, glædelig 3. advent sammen med din familie. Så er der ikke meget at sige herfra end lev glædeligt. Vildt, guys.